jeg bliver hvid om december, tror jeg. Det gør den lige netop. Ole, hvornår er det? 180. Du må godt lægge ud. Ja, tak. Hvem lægger ud, det der? Den tarm passer. Tarm passer. Fire. Tolv til Ola. Der er en udfordring her, og så forstår der kunne være det hele. Lige tage fat. Fire. Og 12 til Ola. Fire. Hvor er den der, mand? Er det?
26. Tredive til Ola. Fire. Otte. Seksten. Hvad sker der for dig, mand? 16 til den. 4. Ej, hvor er det? 4 til 8. Hold da. Så er der flere mere. To. Good. Fire. Fire. Ja. Fire.
kraften er fordumt, det der. 8, det var 3 gange 8. Ja, det var det der mente, der var fordumt. Seisten. Tyve, undskyld, ja. Hvad er det nu? Ja. 32 til 8. Ja. Du skal rammes. Og en drej til 8. Ja, jeg har hørt det lønne, så. Ja. Men jeg kender også det der. Så tønt skal den lønne med. Og så er det Sure. Sure.
24.36. 44. Nej, nej. 48 til Ola. 4. 16. 16. Nej. Det skal vi klare. Ola. Du bygger den? Jeg kan godt. Yeah.
Jeg kan komme derhen, Bent. Jeg tager den. Jeg står her lige her. Det er en god idé. Har du det? Tak skal du have. Tyve. Det blev til 22. Tyve. Tyve. Tyve til bænd. Nej.
Hej til Ulla. Hej. Det blev 26. Six.
Det blev 18. Nej, så ulægt. Skal du have den? Ja, jeg tror. Han røde har placeret sig dumt. Ja, det har han sgu. Hvordan, det var et flot spillet. Ja. Det blev 10. Ja, skal jeg hjælpe dem. Så skal jeg hjælpe dig. Ja. Det blev 14.
tæt på uden rømme. Six. Thank you.
38 til Bernd. 38. Hej. Hej, til Roland. Streg til Bernd. Det er sgu da også fuldstændig højt, du har. Nej, til Bernd. Ja. Der mangles 18. Jeg lige låne for længere. Du skal låne for længere. Det blev 4. Det er kraftig løgn, mand. Streg til Bernd, ja så. Ah, hold kæft, du. Han lavede billard, når det er værst. Ja, jeg synes ikke, der var plads til det. Næh. Det er helt utroligt, at han kan komme ned i hullet, ikke? Forbi den hvide ned i hullet. Distance og ulæg.
Ja, tak for det.